Halløjsa alle sammen, og rigtig hjertelig velkommen til min kanal. Mit navn er Mathilde, og her på kanalen der snakker jeg om sundhed, ernæring og træning. Det I kommer til at se i den her video, det er et lille eksperiment, hvor jeg i en uge kommer til at spise 1000 kalorier ekstra om dagen, og jeg kommer selvfølgelig til at dokumentere det hele. I dag er det den 20. december, og jeg tror, for mange af os så betyder det, at vi er meget tæt på at være i julestemning. Og det vil sige, at mange af os nok går all in på julehyggen, og man kan selvfølgelig ikke have hygge uden noget spiseligt og noget drikkeligt. Det betyder også, at de fleste af os nok begynder at spise lidt mere, og måske også er en smule mere inaktive, end hvad vi plejer. Men det er jo lige som det skal være, fordi julen for mange af os betyder, at man er sammen med familien i flere dage, eller i hvert fald i en aften, og der skaber man jo bare en masse dejlige minder sammen. Desværre er julen for mange en lidt stresset periode, ikke mindst fordi man skal ud og købe en masse julegaver, men også fordi at ens spisevaner og træningsvaner ændrer sig. Og det synes jeg er enormt ærgerligt, og derfor så laver jeg den her video for ligesom at forklare, hvad det er, der sker i kroppen, hvis det er, at vi spiser lidt mere i en periode, eller hvis vi træner lidt mindre i en periode. Fordi jeg tror på, at hvis det er, at man ved, hvad der sker i kroppen, jamen så kan det være, at man måske slapper en lille smule mere af i sådan nogle her situationer. Ikke bare i julen, men andre ferier, hvis det er, at man er ude af sine vante rutiner. Jeg vil lige hurtigt lave en disclaimer, fordi jeg kommer til at snakke om min vægt og kalorier i den her video. Og hvis det er, at det trigger dig på nogen måde, jamen så anbefaler jeg, at du lukker ned for den her video. Jeg kommer til at filme og veje mig på samme tidspunkt på dagen, og så kommer jeg til at filme mig efter jeg har indtaget et glas vand på en halv liter og efter toiletbesøg. Og jeg ved, det kommer ikke til at blive særlig svært at spise de her 1000 kalorier ekstra om dagen, fordi vi skal til så mange julearrangementer. Og derudover så står der også altid et eller andet lækkert fremme hjemme med mine forældre, som man ligesom kan gå og nipse lidt af, så tilgængeligheden er stor til søde sager. Og derudover så har de også et virkelig lækkert spisekammer, som jeg lige kan vise, når det er, jeg kommer hjem. Især med her. Så nu kan jeg lige vise jer spisekammeret. Og så er der ellers bare på alle hylderne. Jeg er lige kommet i hyggetøjet og på vej ind i stuen til de andre. De sidder klar med en masse snacks og en god film, tror jeg. Nogle gange så sidder vi og ser en film, og andre gange så spiller vi spil. Men uanset hvad, så har vi et eller andet spiseligt eller drikkeligt til. Så ja, velkommen til Bornholm. Jeg har lige lånt min lillebrors værelse og hans sofa. Men som I har kunne se, så har jeg taget 800 gram på siden i går. Og det er vigtigt for mig at pointere, at jeg selvfølgelig ikke har taget 800 gram fedt på i løbet af natten. Det der er sket, det er, at jeg har fået mere væske i kroppen. Og det er fordi, at i går, der spiste jeg de her søde sager, som jeg viste. Vi lå på sofaen, spiste en masse slik og småkager. Og slik og småkager er jo kulhydrater. Og kulhydrater suger 4 gange mere væske til sig. Det vil sige, at 1 gram kulhydrat, jamen det suger 4 gram væske. Så ja, det der er sket, det er, at når jeg ligesom har spist de her slik og småkager, jamen så har kroppen holdt på noget væske. Og det er det, jeg kan se på vægten i dag.
Jeg har lige sat mig ned her, fordi at min lillebror han er ved at finde en vægtvest frem. Vi skal til at træne her om lidt. Men apropos træning, så kommer jeg også til at træne mindre. Så det vil sige, at jeg kommer til at spise 1000 kalorier mere, end hvad jeg plejer. Men jeg kommer altså også til at bevæge mig mindre. Og det er fordi, at for det første, så har jeg ikke adgang til et træningscenter, når jeg er her på Bornholm. Og for det andet, så kommer jeg jo heller ikke til at cykle frem og tilbage som transport, som jeg plejer i hverdagen, og frem og tilbage på arbejde. Og det er jo i hvert fald en time om dagen. Og det er ikke fordi, jeg tænker, at det har den største betydning for, hvordan min krop kommer til at se ud om 6 dage. Men det er mere for at forklare, at det er altså også en faktor i det her eksperiment. Det er, at jeg også bevæger mig meget mindre, end jeg er vant til. Men altså, nu er han klar, og så skal vi til at træne. Især træningen lige om lidt. Den der vægtliste, den tog livet af mig. Min kår er fuldstændig færdig. Så er vi kommet til dag 3, og som man kan se fra i går af, jamen så er der faktisk ikke den helt store forandring. Og det er nok fordi, at i går der tog jeg jo de her 800 gram på i væskeophobning, og ja, det er det, man stadig kan se her i dag. Og det er også derfor, at vægten kun siger, at jeg har taget 200 gram på siden i går. Og det vil sige 1 kilo i alt. Jeg står lige ude på badeværelset og er i gang med at gøre mig klar, fordi at mine forældre de har inviteret de ansatte til julefrokost herhjemme, eller sådan en juleafslutning, og der er vi selvfølgelig også inviteret, og det er den klassiske julefrokost med 3 retter, sild, det varme bord og så risalamande til sidst. Så det bliver lækkert, og selvfølgelig også en masse juleøl og snaps til, og ja, hvad der nu hører til. Så nu ligger jeg ind i sengen igen efter en meget vellykket og hyggelig og festlig julefrokost, hvor der bare er blevet spist og drukket og grinet og alt det, som der ligesom hører til en julefrokost. Og jeg er næsten 100% sikker på, at vægten er steget yderligere i morgen. Og det er jo fordi, at jeg har spist flere kulhydrater i dag. Det har været virkelig, virkelig nemt at spise mere end de 1000 kalorier i dag. Også fordi jeg ikke har rørt mig i dag. Jeg har sikkert været udenfor en dør, fordi at stormen Pia raser udenfor. Men 2 også fordi, at der har været ekstra salt i det her mad, og salt binder også væske til sig, ligesom kulhydrater gør. Og så ja, så sluttede vi lige aften af med at spise nogle rester for den her julefrokost, så det ligger også rigtig godt i min mave lige nu. Her til morgen føler jeg mig enormt udspilet og oppustet, og det skyldes selvfølgelig både, at jeg har fået lidt søvn med dårlig kvalitet i nat. Jeg drak meget alkohol i går, og så er min mave nok også stadig fyldt med noget af det mad fra julefrokosten, fordi vi spiste nemlig også nogle af resterne i går aftes.
Jeg har ikke været uden for en dør i 2 dage, og jeg synes godt, jeg kan mærke nu, at jeg har spist lidt ekstra, fordi at jeg har begyndt at sådan, være sådan en lille smule rastløs med mine ben, at de sidder ligesom sådan her under spisebordet, og sådan, jeg går frem og tilbage, og ja, jeg kan bare mærke, at min krop har så meget energi, og at jeg i går slet ikke fik lavet noget overhovedet. Min familie og jeg og min onkel og tante og 2 kusiner, vi er blevet inviteret hjem til min mormor, hvor vi skal spise noget suppe, og det plejer at være en tradition, som vi har, hvor at vi dagen før juleaften tager hjem til min mormor, fordi hun også gerne vil lave noget mad. Så der samles vi alle sammen, og det bliver mega hyggeligt, og det er også derfor, at det bare bliver sådan noget afslappet tøj, og jeg har heller ikke noget make-up på eller noget som helst. Det er bare derhjem og spise noget lækker mad, og spise noget chokolade og chips, og så bare ligge på sofaen og spille spil og alt muligt. Så det er mega hyggeligt. Så er vi på dag 5, den 24. december, og her til morgen, der føler jeg mig lidt mindre oppustet end i går. Og det skyldes nok også, at det mad, vi fik hjemme hos min mormor, det var lidt lettere end den julefrokost, vi fik her forleden. Og det kan man også godt se her på vægten, at jeg rent faktisk har tabt mig lidt igen. Og det er nok fordi, at jeg ikke har så meget mad i min mave. Så har jeg været ude at løbe sammen med min far og min lillebror og Vilma, og så min fars ene ansat. Og vi løb op til kroen, hvor vi skulle løbe sammen med en masse andre til sådan et juleløb. Så det har været virkelig dejligt, og nu glæder jeg mig bare til at komme ind, få et bad, og så skal jeg bare sidde og spise en masse gode snacks og hygge med familien. Det var så dejligt at have været udenfor og bevæge kroppen, inden man skal sidde en hel dag og en hel aften. Så ja, nu vil jeg gå ind i bad. Det er en lille smule koldt. Jeg ved ikke, om man kan se mine fingre. De er helt røde. Så ind. Julen rykkede ud i værkstedet, fordi vi er lige i gang med at tænde op i grillen og laver nogle pølser og noget pølsebrød. Og så har vi lige knappet nogle øller op. Fordi man når jo faktisk at blive sulten, inden julemaden kommer på bordet. Dagen efter juleaften, her til morgen, der føler jeg mig godt nok udspilet, specielt omkring maveregionen, og føler mig meget oppustet. Og det gør faktisk en lille smule ondt, fordi at de her shorts, de strammer lidt om maven. Men man kan også godt se, at jeg har taget 3 kilo på siden i går. Så det var en god juleaften. Godmorgen. Mine 2 brødre og jeg, vi har sovet ind på min lillebrors værelse, fordi at hele familien er overnattet herhjemme, så vi skal til at spise noget morgenmad sammen her om lidt, hvilket er rigtig hyggeligt. Og jeg beklager, at jeg ikke fik filmet mere i går, fordi jeg glemte fuldstændig, at jeg skulle filme maden. Jeg sad egentlig bare og nød aften sammen med hele min familie. Og det samme kommer til at gøre sig gældende i dag. Der er egentlig ikke rigtig det store programmet. Vi kommer bare til at sidde og spise en god, stor morgenmad her om lidt. Og så plejer vi at gå en tur sammen, og så plejer vi bare at slænge os på sofaen efterfølgende, indtil at man er sulten, og så går man bare ud i køleskabet og finder nogle rester fra i går.
Jeg er lige i gang med at tage mine sko på, fordi at vi skal til min farfar nu og holde jul part 2. Og her er jeg så 3 dage efter eksperimentet, og som man kan se, så er alt inflammation og alt det her væskeophobning, jamen det er ligesom blevet reduceret igen. Og som man også kan se her på vægten, jamen så er vægten også faldet igen. Hvis det er, at vi så sætter dag 1 og dag 10 op mod hinanden, jamen så kan man se, så har jeg taget 300 gram på ved det her lille eksperiment. Men ellers så er kroppen faktisk stort set tilbage til samme udgangspunkt, som den var før. Ja, det var så resultatet over mit lille eksperiment. Jeg er enormt nysgerrig på at høre, hvad du synes om det her resultat. Er du overrasket, eller er du ikke særlig overrasket? Skriv det gerne ned i kommentarfeltet. Jeg vil elske at læse, hvad I synes. Men nu vil jeg forklare jer, hvorfor jeg ikke er særlig overrasket over de her resultater. Og det er fordi, at jeg kender til et begreb eller en teori, som hedder set point. Og det er egentlig kroppens homostase, altså kroppens balance. Og det her begreb eller den her teori, det går ud på, at vores kroppe altid vil prøve at være i balance. Og det vil sige, at kroppen prøver at bevare den samme kropsvægt, selvom at man måske prøver at overspise, eller at man gerne vil tabe sig. Fordi hvis eller når du ændrer i dine træningsrutiner eller i dine spisevaner, jamen så har kroppen et hav af reguleringsmekanismer, som den ligesom slår til for at prøve at være så stabil som muligt i kroppen. Den kan ændre på dit stofskifte, som jeg vil komme ind på lige om lidt. Den kan ændre i hormonbalancen, så du enten bliver mere sulten eller mere mæt. Dit stofskifte består af 4 elementer, og jeg har faktisk lavet en video, som du lige kan tjekke ud, hvis du har lyst, som går lidt mere ned i dybden af de her 4 elementer. Det, der er meget interessant ved vores stofskifte, det er, at når man begynder at spise mere, jamen så sker der i hvert fald 2 ting. NEAT går op, og TEF går op. TEF, som står for Thermic Effect of Food, og det refererer til den energi, som kroppen bruger på at fordøje, nedbryde, absorbere, lagre næringsstoffer fra den mad, vi spiser. Og det svarer til omkring 10% af vores energiforbrug. Og så har vi NEAT, som står for Non-Exercise Activity Thermogenesis. Og den repræsenterer den energi, kroppen bruger på ikke planlagte aktiviteter. Det kan være sådan noget som at gå rundt i supermarkedet og handle. Det kan være sådan noget som rengøring, gå ud i haven. Det kan være, at man bare sidder stille, men man tapper på computeren. Alle mulige små ting, som ikke er træning, men som er bevægelse. NEAT varierer ofte utrolig meget fra person til person. Og det er også det, der har stor betydning for, hvor meget du egentlig forbrænder i løbet af en dag. Så selvom at jeg spiser flere kalorier, jamen så forbrænder jeg faktisk også indirekte flere kalorier, som jeg slet ikke lægger mærke til. Fordi flere studier har vist, og jeg har linket dem ned i beskrivelsen, at hvis det er, at man har en periode med overfeeding eller overspisning, jamen så går de her 2 parametre op. Og det interessante er, at nogle af de her studier har faktisk vist, at man forbrænder 25% ekstra, hvis det er, at man spiser 1000 kalorier mere i en periode. Det vil altså sige, at jeg teoretisk set har kunne forbrænde 250 kalorier, bare ved at min fordøjelse er blevet sat mere i gang, og at jeg har siddet og trippet under spisebordet med mine ben. Og kroppens setpoint er nok videoens vigtigste pointe, fordi det er vigtigt for mig at pointere, at man selvfølgelig ikke tager fedt på over natten, ligesom at man heller ikke kan tabe fedt over natten. Og derfor er den eneste måde at snyde kroppen på, jamen det er ved at være konsistent. Det vil sige, hvis det er, at du skal tage på, jamen så sker det over tid, hvor du har haft et kalorieoverskud. Og det er sammen med et vægttab. Du kommer ikke til at se et vægttab efter 5 dage eller 1 dag. Det er konsistent, at din krop har fået mindre næring, end den har forbrændt. Og det gør jo bare, at kroppen den er så snu, men den er også så fantastisk, fordi den prøver at holde os i balance uanset hvad. Det var det, jeg havde for den her gang. Tusind tak, fordi at du vil se med.
Giv gerne den her video et like, og abonner også gerne på min kanal, det betyder så meget. Og skriv gerne en kommentar, hvad du gerne vil se til næste gang. Vi ses!